En ung, kvindelig reporter fra en af byens mest respekterede lokalaviser blev natten til den 22. april fundet død ved en parkeringsplads. Politiet mener, at det kan relateres til en bande, som ofte holder til i netop det område. Området, hvor den kvindelige journalist blev fundet, er indtil videre afspærret, indtil retsmedicinerne har færdiggjort deres undersøgelse. Lyden af billarmen overdøvede mine tanker, men bykørselens stille trafik var ikke nok til at overdøve det sidste møde, jeg havde med hende. Jeg husker det tydeligt. Vi havde haft en lang dag på jobbet. Jeg var på vej hjem, da hun bankede på. Hun havde gang i noget stort. Hun fortalte om en politibetjent, som tilsyneladende skulle være korrupt. Jeg troede hende ikke. Jeg kunne ikke få det til at passe, men hun havde jo ret. Det var min skyld, hun var død, og nu måtte jeg komme til bunds i den her sag. Der var kun ét sted at starte. Jeg måtte besøge gerningsstedet. Der var stille. Hvis man ikke vidste det, skulle man tro, det slet ikke var sket. Men sporene var tydelige. Stanken af mord hang i luften, som rådden fisk på en varm dag. Det var tydeligt. Jeg var ikke nogen ekspert i at opklare mord, men én ting var sikkert. En morder begår altid fejl. Og ganske rigtigt. Morderen havde været sjusket. Atypisk for en rutineret politimand, men ikke desto mindre gavnede det mig i jagten. Han havde sikkert haft travlt. Jeg kunne ikke vide, hvem nøglen tilhørte, men mit bedste bud var, at den tilhørte min afdøde kollega. Døren var allerede åben. Jeg var ikke alene. Nogen var kommet før mig. Kunne det være ham? Jeg havde været for uforsigtig. Hvordan kunne jeg tro, at det ville være så let? Hvad havde jeg forestillet mig? I virkeligheden var min sans for realisme måske lige så ringe som min evne til at forstå sandheden. Jeg havde brug for at rense mine tanker. Hvem kunne jeg stole på? Skulle jeg gå til politiet? Var der flere korrupte politimænd? Jeg kunne ikke vide mig sikker længere. Jeg måtte være mere forsigtig. Men hvordan skulle jeg fortsætte min søgen? Ville jeg i det hele taget kunne klare det selv? Jeg havde mange spørgsmål, men jeg manglede svar. Pludselig så jeg ham. Kunne det virkelig passe? Det virkede næsten for nemt. Hans blotte tilstedeværelse virkede som en hån mod al retfærdighed i verden. Jeg burde bare gå ud og nakke ham med det samme, men det gjorde jeg ikke. Hvorfor vidste jeg ikke? Måske var det fordi jeg var bange. Måske var det fordi jeg var klog nok til at lade være. Jeg skulle tænke hurtigt, for han var ved at køre væk. At følge efter ham var min bedste idé. Det var nu eller aldrig. Hvor var han på vej hen? Jeg var ikke sikker. Jeg var ikke sikker på noget længere. Det eneste jeg vidste var, at han skulle stoppes.
Men hvordan? Han kørte i lang tid, og jeg håbede bare på, at jeg havde nok benzin til at følge efter ham. Det kunne lige passe, at mit sparsommelige forbrug af brændstof skulle forhindre mig i at få fat i Hassan. Vi var kørt langt uden for byen nu. Han drejede ind. Det var nu eller aldrig. Har du flere, du skal have dræbt, inden du går i seng i aften? Mordet på din kollega gjorde dig ikke bange. Tværtimod. Du er alt for nysgerrig, min ven. Det er mit job at fortælle sandheden. Mit job er at holde gaderne rene. Hvorfor tror du, jeg tog dig sådan et øde sted hen? Bare indrøm det. Det var dig. Ja. Det var mig. Hun kom for tæt på. Hun var for nysgerrig ligesom dig. Og du bliver den næste.